Hey, håber I nyder sommeren. Lige en hurtig lille besked herfra. Jeg vil lave lidt reklame for egen tur. Den hedder The Search, og det er en tur, hvor man flyver til Lissabon, og så bliver man hentet af nogle af vores dygtige surfinstruktører, og så surfer man de bedst mulige bølger, de bedst mulige surfspots fra Lissabon, og så hele vejen op til Nazaré. Og man kan deltage på den her tur, hvis man kan som minimum være ude i vandet og klare sig selv, og har erfaring med at fange den grønne bølge. Jeg er allerede gået nørdemode, og jeg er lidt i tvivl om, hvilken board jeg skal tage med, men kandidaterne lige i øjeblikket er det her. Hypto-krypto. En af de meget populære for 5 år tilbage eller sådan noget. Så har vi det her, helt ud til den ene side. Et Lost Liptech, også i 6.0. Og så tror jeg måske, at jeg tager et ekstra board med. Bare lige for at være helt sikkert, i 7.0. Noget soft tech her. Der kan man sgu fange alt som helst. Ja, så kan man fange hvad som helst. Jeg håber, vi ses i november, og nyd sommeren.